Så er efteråret vist kommet. Ja, så er efteråret vist egentlig taget kommet. Og man kan gå og sparke til blade på græsplænen. Og det er ikke mig selv, der har gået og pillet bladene ned, kan vi lige så sige. Men i dag er det faktisk rimelig vindstille. Der er det faktisk rimelig vindstille. Der er jævnt gråt over det hele, som du kan se. Der er sådan jævnt gråt over det hele. Og man kan fornemme sådan en smule fugt i hele luften. Men jeg ved egentlig ikke sådan lige helt, hvad fanden jeg skal snakke om i dag. Fordi jeg synes bare, i dag har jeg det, synes jeg bare nogenlunde. Altså sådan nogenlunde. Og selvom jeg måske ikke lige helt kan sådan lige tage mig sammen til at måske lige lave noget i længere tid ad gangen. Men i går, der havde jeg bare en af de der dage der, hvor man var modløs. Kunne ikke rigtig tage mig sammen til noget som helst. Jeg spillede lidt det der Alpha Protocol der, og det virker egentlig også som et meget fedt spil, hvor der er sådan meget sådan en stealth mode i. Men dog synes jeg, det er lidt for mange af de der, som jeg kalder quick time events med, hvor man skal lockpick på tid. Og det kan sikkert nok være en irritationsmoment senere hen i spillet. Men måske vender man sig lidt til det, fordi man kan jo selvfølgelig sige, hvis det er på en dør, hvor man skal lockpick, og de har noget elektronisk på, for hvor lang tid der må gå, før en alarm går i gang, ikke? Så er det jo egentlig fair nok. Så er det jo bare øvelse, der går mester. Men ellers generelt, så virker de der quick time events, det er nogle gange lidt som sådan en smule træls. Men okay, det som det er i spillet, der virker det faktisk temmelig nyskabende. Og der er rigtig gang i gråsporene. Ja, fordi der er ikke så mange skovspore, vi har jo. Men ellers så skal jeg i hvert fald lige have spillet de videre i dag. Og prøver vi lige at se. Ej, hvor ser det altså bare smukt ud. Det skal du. Der må du fandme sag. Prøv at se, det er jo smukt. Kan jeg sgu da lige prøve at se det inde fra, hvor vi kom. Prøv at se det, jeg ser jo hammer smukt ud, ikke? Og det er faktisk pænt lunt i vejret, faktisk. Så var jeg tænkt på, at jeg så lige ville gå en lille tur. For lige at komme ud og få noget frisk luft. Dog savner jeg den der lidt klare polarluft der igen, fordi den var virkelig dejlig, og jeg havde det fantastisk. Jeg havde det også gik og psykisk. Men med det her lidt blygrå vejr og alt det der, så plyver man sådan lidt trist igen, synes jeg. Men ellers så vil jeg da sige rigtig mange tak, fordi du har valgt at kigge med. Og på gensyn næste gang, jeg uploader en video. Hej!